Næsbjerghus er et multi- og kulturhus, der ligger i Næsbjerg tæt på Varde. Her holder vi alt fra konferencer, selskaber og kunstudstillinger til både indendørs- og udendørs-koncerter. Næsbjerghus har en hyggelig restaurant, hvorfra vi serverer à la carte-menu og mad ud af huset. Vi lover jer veltilberedt mad og friske råvarer fra vort køkken, samt friske krydderurter fra vores have efter årstiden. I Næsbjerghus kan vi godt lide at gøre lidt ekstra ud af jeres fest. En vellykket fest er, når det lykkes at forene festlige rammer med mad af høj kvalitet.